sgu kommet i gang. Ja, det bliver skide godt. Velkommen til vores sidste skoledag. Vi har fået mixet et lille show sammen til jer, vi skal vise her den næste times tid. Vi har gået på denne skole i 10 fantastiske år, og det har selvfølgelig været en kæmpe fornøjelse. I hvert fald det meste af tiden. Vi har også haft tysk. Ja, vi har fået æren af at styre dagens show. Vi skal måske lige præsentere os selv. Mit navn er Karl, og det er min medvært, Mathias. Så lad os bare få skudt det hele i gang. Der kommer den første nominering. Giv mig en stor hånd! Hvad så, Hørsholm? Er I klar? Vi har fået æren af at kåre årets første nominering, dem jeg tror, jeg går i 9. Den går ud til alle jer, der prøver lidt for hårdt, og så for alt i verden vil ønske I var som os. Det er I bare ikke. De nominerede er Gustav Schellebæk, Benjamin 8. A, og selvfølgelig vores allesammens Michael Brun. Kom op på scenen. Jeg tror bare, sådan er det. Godt svar. Men vi bliver nødt til at finde en vinder. Vinderen er Michael Brun! Og selvfølgelig vinder du en billet til vores fest i aften, og det er altså fri adgang, fri bar og søde handlevende piger. Vi regner med at se dig. Vores allesammen Michael Brun Kæmperød. Hej alle sammen. Mange piger har fået æren nomineret dette års. Ingen kvaler, bare man betaler. Og det går selvfølgelig ud til alle jer, der følger med guldski i røven. Og alle dem, der har 3 prinsmænd marangsko og alt for sadik til Chanel. Og derfor skal I selvfølgelig op på scenen. De nominerede er Hanna 8. B, Sofia 8. B. Og Maria 6. B. føler ikke selv i folkefejret. Nej. Godt svar. Nå, men lad os få en vinder. Vinderen er Hanna 8. B. Ja, og du skal selvfølgelig have en præmie, og du får selvfølgelig en ekstra guldski til samlingen. Og så får du sådan en prinsesse-ting. Så du kan være fars prinsesse. Og selvfølgelig også et børnechampagne fra Menus dyreste afdeling. Ja. Jeg føler, at jeg styrer det her rimelig godt. Det er så godt. Håber I nu showet indtil videre. Vi har haft fantastiske lærere på skolen, og de skal selvfølgelig høres. Jeg har skrevet en lille sang om dem, og hvad vi kan huske dem på. Kom og se os. Carsten giver os en lektie, Bord han giver os 10. For
får vi snart en pause, det er en slaveri. Og hvad så Jon? Kaffe du kan drikke. Men kan vi få tidligt fri? Nej, det kan vi ikke. Og hvad med Mads? Du kan en masse fine, flotte ord. De giver os alle stress. Fatter ikke en skid, for 12 alligevel. Vi har overtaget skolen, men nu siger vi farvel. Bare se os lige nu, se os lige nu. Sig over på Hørsel skole, vi ejer jer endnu. Se os lige nu, se os lige nu. I har været der for os, og vi elsker jer. Vi vil ikke sidde hele dagen, lidt som atomer. Sorry killer, men fysik det giver os depressioner. Hvis I siger, vi skal have færdighedsideen, tror jeg er blevet syg, må hellere skynde mig hjem. Morgen nu var kold, men det gør det godt. Men redskabsgymnastik kommer, nu har vi fået nok. Og hey hjemmer, du tog din jokes fra koden, men nej, det er for plat til os, men vi vil altid elske dig. Det er synd for dig. Lene har en tolig job, vi ved godt hvorfor. Lille tog på barsel, men det for kort barsel. Først det eller ej, nu går vi vores vej ud. Bare se os lige nu, se os lige nu. Sig hvor på Hørsel skole, vi ejer jer endnu. Se os lige nu, se os lige nu. Vi har været der for os, og vi elsker det. Det er altid vi har i noget, vi gerne vil sige. Du har sgu været under, især når du giver os fri. Til alle jer lærer og lækre vikar. I ved godt det kun er mine, der gælder. Nogle der går i dag, vi er ikke nede med hallo, vi kommer ikke, fandt du dog en del. Mine vi er nummer 1, og som skole er ved med det, men nu er vi væk. Og vi må leve med det, se os lige nu, se os lige nu. Til hvor på Hørsel skole, vi ejer jer endnu. Se os lige nu, se os lige nu. Vi har været der for os, og vi elsker jer. Bare se os lige nu, se os lige nu. Til hvor på Hørsel skole, vi ejer jer endnu. Se os lige nu, se os lige nu. Vi har været der for os, og vi elsker jer skole. Hvad sker der ikke med? Er I klar derude? Vi har fået æren af Kåre, årets lærerskot. Det er de mange, der siger vores timer, og det er vi meget glade for. Og nu vil jeg få en chance for at se, hvordan de er i timerne. Så vi vil gerne Kåre. Kom lige. Vi har valgt at nominere et lærerskot af hver køn, og de skal selvfølgelig op i en dance battle. Og dem vi gerne vil se på scenen er Rockerbanden, bestående af Jon, Rune, Kriller og Carsten. Og så vil vi gerne se pigerne Gaga Girls, bestående af Lone Grønvald, Annette Kittel, Susan og Mette D. Kom op på scenen! Men så lidt om reglerne. I får 2 chancer hver til at begynde at battle. Og er I klar? Det er godt. I får 2 chancer hver til at danse i. Det er 4 gange 20 sekunder, så I får 20 sekunder til hvis vi kan. Er I klar? Vi starter med Rockerbanden. Så kom gutter, lad os se hvad I Og I skal helt frem, kom så!
Og så er det Gakkerbøl! Så det starter med rockerbanden. Giv mig kæmpe bifald. Og så giv Gakkerbøl bifald. Det bliver så svært i møder. Det er helt sikkert Gakkerbøl! Fordi vi ved, at I holder rigtig meget af at drikke kaffe. Så her står der simpelthen laver med moves. Stort tillykke. Giv mig kæmpe bifald! Og de nominerede der. Christoffer 8. B. Anders 8. B. Og til sidst, Oliver 8. A. A.K.A. Dumme. Vi skal have kort afspilling, så skal vi også have en roladestafet. Så jeg håber, I er klar med det. Mens Elias lige gør tingene klar, så vil jeg lige fortælle lidt om historien bag Årsfilm. Årsfilm startede helt tilbage til dengang, hvor min storebror gik i 9. klasse. Og der blev årets rav kåret. Og den er så gået videre, og jeg fik den sidste år af Mads. Og nu skal jeg give den videre. Drenge, fortæl mig, hvordan er det at være med? Mega fedt. Jeg vil lige spise lasagne for den. Det var jo lige, Anders. Jeg ved, der sagde den i livret. Men altså, jeg synes alle sammen, jeg alle tre, I kvalificerer rigtig godt til Årsfilm. Men bare lige for at teste jeres skills, så skal jeg altså lave den roladestafet. Og den går ud på, at I skal løbe ned, spise roulade, og så skal I tylle en kop kakao, og så skal I løbe tilbage, og så skal I lave det mest sprøde dat, I kan lave, okay? Jeg håber, I har ikke nogen der appetit. Det er et stort stykke roulade. Og drenge, ikke nok med, I kan også lidt at spise rouladen, så får I også hver et par hurtige brænder til jer på, så I kan gøre det ekstra hurtigt. Og for lige ekstra hver jer, den som der vinder den her roulade, skal få lov til at beholde sine hurtigbriller. Men de andre bliver så nødt til at aflevere dem tilbage. Så kæmpe for det, drengen. Er I klar? 3, 2, 1, spis! Godt så, Anders. Lige før entusiasme. Ej, hvor ser det godt ud, drengen. Jeg håber, I er sultne. Det er godt at se, at Dumle kæmper for det. Han er rigtig sulten.
skal. Og vinderen er... Anders Arne P. Tillykke med det, Anders. Tillykke med det. Får du en hjemmebagt med dig på her? Det er dejligt. Tillykke med det, Anders. Og så lidt sådan en dejlig dig. Hvad så, har I fedt? Nu er vi ved at være halvvejs. Jeg har selvfølgelig lidt mere godt musik til jer. Det er en ære at skulle præsentere Glædelærer featuring vores helt egen sangstjerne Magnus Mønster! En kæmpe hånd! Ting hun gør, og de ting hun siger, skal en andre bliver. Kom tilbage til mig, jeg elsker kun dig. Kom tilbage nu, kom tilbage til mig, jeg elsker kun dig. Tilbage nu, kom tilbage nu. Tilbage nu, kom tilbage
Hold kæft, de var gode. Giv mig lige en ekstra hånd. Nu er det jo en tid til næste nominering, og det er en rigtig eftertragtning, som vi ved, der er mange, der har set frem til. Det er fordi, der er jo nogle pisse lækre her på skolen, for at sige det mildt. Og der mener vi selvfølgelig ingen andre end lærerne. Derfor skal vi nu til årets Gud, du var yngre. Lad os komme i gang. De nominerede er Morten Krogh, Jens Terkelsen. Og sidst men ikke mindst, Michael Krogh. Iben Thorhardt. Hvordan har du så med at være en af de lækreste lærere her på skolen? Hvordan har du med at være en af de lækreste lærere her på skolen? Jamen, det synes jeg er meget naturligt, når man ser på min hårdragt. Enig. Nå, men det var jo ikke helt nemt for det her, så vi vil gerne se jeres allerbedste scoreblik. Og det skal foregå herude. Så I skal komme ud en efter en, og så skal I selvfølgelig lave det bedste scoreblik ud til publikum. Og vi starter med dig, Jens. Kom herud. Jeg tror, det var perfekt. Nå, Morten, så er det dig. Nå, Morten, så er det din tur. Det var super godt. Det var rigtig flot. Nå, jamen, det gjorde I jo sådan, okay? Ej, det var godt, tak. Men vi har jo selvfølgelig en helt klar vinder. Og vinderen er selvfølgelig Morten Krogh! Og Morten er selvfølgelig en brokkeslag. Så her der har vi en anti-røntgencam, som holder ung og smuk. Ja, så vi kan både se charme, senshed og lækker hår, ikke? Det er en rigtig god dag i min overgang. Skønt, så jeg er klar på en ny nominering. Ja, det er. Vi er her på scenen i dag for at nominere årets drøm, og den vi gerne vil se på scenen er 150's. Jenny Hansen. Det vil lige være Danmark, der kommer til. Iben Thorhardt. Og kunne vi godt nok mange op på scenen. Hvordan har I det med at blive nomineret? Det er meget fint. Godt svar. Lad os finde en vinder. Og vinderen er 150. Så Mike, hvordan har I det med at blive nomineret og vundet for andet år i træk? Hvad med jer andre? Har I noget at sige? Det er nok super fedt. Stærk. Stærkt, okay. Og som vinder så får I selvfølgelig en præmie, og der får I en kasket, hvor der står 150's på. Stort tillykke, drenge.
er den vigtigste nominering? Ja, for der er jo nogle drenge her på skolen, der bare gør det lidt bedre end de andre, og det fortjener de selvfølgelig at få at vide. Så lad os komme til det. De nominerede er... Benjamin 8. A. Bertram 8. C. Og Holger 8. C. Kom på scenen, drenge! Giv en hånd! Nå, drenge, hvordan har I så med at være de lækreste drenge på skolen? Det der er meget fedt. Jeg føler mig speciel. Yes. Godt, drenge. I slipper jo ikke så let, for vi skal selvfølgelig lige høre jeres bedste scorereplik. Så Bertram, hvis du starter. Er solen stået op, eller smilte du bare til mig? Og Holger. Gjorde du altid noget hjemme med dine æg? I mor 7 får man større diamanter på dine øjne. Drenge, det gjorde jeg sgu egentlig okay. Men I får lige endnu en chance til at imponere os, så vi vil gerne lige se jeres bedste bid på en catwalk. Så Åman, hvis du starter. For my love. Så dette års vinder af rigtig smukke anden dreng er... Benjamin Bertram 8. C! Og du får selvfølgelig en præmie. Du får selvfølgelig alle minikasse-pigernes nummer og et par kondomer, som vi håber, du får gavn af. Ja, vi er på! Så er det blevet vores tur. Nu er vi der næsten nået til slutningen af showet. Men vi mangler dog det allervigtigste, som jeg ved, alle skolens piger ser rigtig meget frem til. Det er nemlig rigtigt, og det er selvfølgelig rent til man bliver 18 for piger. Og det nominerede er... Signe 8. A. Emma 8. A. Og Fiona 6. A. Nå piger, hvordan er det så at være nomineret til den her konkurrence? Okay, simpelthen. Nu er det sådan, at I tre piger er en tand dejligere end resten af skolens piger. Derfor skal I også give bevis det ved at gå i en catwalk. Det kan man jo ikke slippe for. Så jeg tænker, at du lægger ud, Signe. Værsgo. Ja. Din tur, Fiona. Så er det for Fiona. Ja, jeg tror, vi har en sikker vinder her. Og man er enig. Og vinderen er Emma 8. A. Nu er det sådan, at på rundt, så du selvfølgelig have nogle andre, som Nina og jeg er overrække dig. Så du får en rose, et diadem og så en flot bånd her. Så du kan få her.
Vi er ikke helt færdige endnu. Kan det desværre fortælle dig, så du skal være sød og følge med Nico herude på stolen. Ja, det skal mikrofon. You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Love to play it. We're just friends, what are you saying? So that's another bad eyes. My first love broke my heart for the first time. Baby, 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 oh, like baby, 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 oh, like baby, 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 oh, thought you'd always be mine, baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine. Så er vi ved at være på vej til. Vores sidste nominering, inden vi runder det hele af. Og som vi har sagt før, så har vi haft nogle fantastiske lærere her på skolen. Men vi vil bare på vegne af hele en årgang meget gerne takke dem for, hvor gode de har været, og hvor overraskende godt de har klaret sig med nogle larmende hysteriske unger. Så kæmpe tak til jer. Så vil vi gerne takke vores dejlige kompleks for at være vores andet hjem her det sidste års tid. Vores dejlige sofaer, vores mikroovn og vores elkæde, som desværre gik bort efter 3 måneders overforbrug af nudvand. Det kan jo ske. Så vil vi godt takke vores klaver, som alle jer hader, men vi lever vi bare elsker. Og vi vil også meget gerne takke pedellerne, som har hjulpet os med at sætte hele showet op og sætte scenen op på skolen og så videre. Hvad er det, der svømmer sådan der? Vi vil også meget gerne takke de mindre elever, som altid har fjernet sig, når de kommer gående forbi. Så vil vi gerne takke årets medarbejder i Netto, Grisma, for altid at holde en kasse åben, når der skal købe skotter til skoledagen. Tak, Grisma. Inden vi slutter helt af, så har vi selvfølgelig lavet en sang til vores Elskede Skole, som vi selvfølgelig skal synge. Så hvis vi lige kan få alle 9. klasser her på scenen. 9. klasser op på scenen nu. Kæmpe tak. I må meget gerne synge med, den kommer Benny. Så står de så bare lige foran der og shiner med sin mad. Hører jeg, venner? Better